Hvordan han hed? Du kan ikke huske det. Mike hed han. Ja. Så er det lørdag, og i dag så håber jeg på, at man kan blive færdig med at lave ombygningen af mit varmeskab der. Men lige inden jeg går i gang i dag, så vil jeg lige fortælle, at jeg laver en ændring her på min YouTube-kanal. En større ændring, vil nogen måske sige, fordi at jeg har besluttet mig for at ændre navnet eller titlen på min YouTube-kanal. Sådan at fra på mandag måske, så hedder min YouTube-kanal Stens Kreative Værksted, i stedet for, at det bare er mit navn. Det tror jeg måske, det kommer til at virke lidt bedre, uden at være helt sikker. Og nu skal jeg tage i gang. Og nu hvis der er nogen, der skulle finde på og kommentere det, så ja, jeg ved godt, den der store kniv, jeg brugte lige før, trænger til at og skal slibes lidt. Men det gør jeg lige om 2 sekunder. Nu er det her faktisk fint, tror jeg. Så skal der bare noget plastik rundt omkring. Nu blev det her faktisk sådan meget godt. Og håber jeg så på, at det her rockhold her sådan lige udvider sig lige sådan lidt mere. Men det er nu fint nok. Også selvom jeg har brugt et stykke brugt plastik, fordi at nu har jeg godt nok en helt ny fin rulle til at stå over bagved. Men nu fandt jeg lige den her stump, som lige passer. Nu er det så også det bunden her, så det skal altså ikke så meget være. Men nu skal jeg så bare lige have lavet alle de andre. Nu er det sådan lige før, at jeg næsten er ved at færdig med at putte isolering af det her. Der mangler kun lidt, og så er låg tilbage, eller toppen, eller hvad man skal sige. Og det har været sådan lidt noget bøvl det her, fordi at der hvor jeg har lavet det her, så har jeg selvfølgelig fået sat det her plastik på, så det ikke var bare lige sådan lige at løsne nogle enkelte clips for lige at kunne løfte toppen af, så jeg kunne putte noget isolering i her. Så jeg har faktisk været nødt til at pille de fleste af, ja nok sådan cirka halvdelen af de her clips her ud, for at kunne vende det lidt om, så man kan få det åbnet, og så putte det her rockfald her ned i, men jeg tror det bliver rigtig fint det her. Så er jeg langt om længe ved den sidste af de her rammer her. Og den her er så heldig, at det passer med, at jeg kunne sætte et helt stykke i her. Og det her det er så det der, som jeg sagde lige før, tror jeg, det der låg eller toppen. Og jeg var faktisk så heldig, at det her det var den eneste, der lavede sådan, at jeg kun skulle tage 20 clips af hele vejen rundt her, så jeg bare lige kunne løfte den her og så putte den ned her over. Og så sætte den fast nogle clips igen.
Så har jeg lige fundet mit udgangspunkt frem igen her. Og som jeg sagde i går, så jeg ved ikke, om jeg er overrasket over, men jeg var glad for, at jeg for en gang skulle have lavet noget på nogle ordentlige mål, fordi at jeg fandt ud af, at han skulle have 60x120, og nu vil jeg så gerne have sådan en plade lagt på her, sådan at når man stiller sine ting og sager her, som ikke skal stille lige om på det her plastik her. Så derfor spotter jeg jo en plade, der stod derhen bagved der i går. Nemlig en bagbeklædning til et skab. Og sådan en er jo som regel, i hvert fald nogle gange, 3 cm bredden. Og nu har jeg så lige hugget et stykke af den, sådan at jeg har fået sådan en fin plade her, som så meget gerne skulle passe heromme på. Sådan næsten i hvert fald. Og så er det jo så lige, at jeg nu kan tjekke, om den her er helt vinkel, for jeg glemte faktisk at tage et krydsmål på den i går. Men det ser faktisk ud til, at det er rigtig fint. Yeah. Og jeg så lige skrottet mit arbejdsbord igen sådan midlertidigt og fundet to andre bukke her, som er lidt lavere og lidt dallere voren i det alt muligt, men sådan bliver det. Så nu skal jeg prøve at se, om jeg kan huske at hitte ud af, hvordan er jeg skal samle det her skidt her, og måske lige flytte lidt, som der er plads til af dem. Der bare kan være en lille chance for, at jeg kan komme til at stå om bagved, når jeg skal til at skrue det her sammen. Så man nok måske lige kunne se lige før, så var jeg lige ved at gå vild i mine huller her, hvor mine små beslag her, de skal sidde. Det er så fordi nu har jeg fået sådan en masse ekstra huller efter, som den der møde, der jeg samlede det på, da jeg skulle opmagasinere det her op på loftet her vinteren over, men nu tror jeg, det er sådan, jeg vil være tæt på, at jeg er ved at være der. Det kan være, at jeg skulle overveje, nu når jeg engang skiller den af her igen, når jeg er færdig med at bruge den, og så se om jeg kan udtænke sådan et system med at mærke det helt op, sådan at jeg ikke er i tvivl om, hvordan jeg skal samle den igen, når jeg så skal bruge den næste år. Nu er det heldigvis sådan, lige før, at jeg er ved at være færdig med det her. Nu skal jeg så bare lige se, om jeg kan finde et stik et eller andet sted, fordi jeg
Jeg tror nok, jeg kom til at låne den, jeg brugte sidste år. Den lagde i hvert fald ikke i min lampe. Så det må jeg lige se, om jeg kan finde ud af. Nu kunne jeg så desværre ikke finde et stik, men ingen grund til panik, fordi at hvis nu man leder længe nok, så finder man et eller andet. Man kan bruge sig, og igen så fandt jeg så ud af, hvorfor det er, jeg går og gemmer sådan nogle gamle ledninger her for alt muligt. Og så fandt sådan en kontakt her, hvilket så måske også bliver lidt smart, fordi så er det lidt nemmere lige at slukke for. Så nu har jeg selvfølgelig her filet på plads her. Så var det faktisk lige før, at det læner så op af, at jeg ikke gider at lave med i dag. Når jeg så får gang i den her, så får lavet en lille ting mere. Så kom der lys i lampen. Nu har jeg så trukket en så lille ledning herind. Fordi nu ligger der en føler til et termometer, som jeg plejer at måle temperatur med på mit solfanganlæg, som så nu ligger herop og viser, at der er 10,6 grader inden den der kasse der lige nu. Så nu skal jeg så gå og holde lidt øje med, hvor langt min temperatur den kommer op. Om at det er nok, eller om jeg skal gøre et eller andet andet. Yes. Nu er jeg så gået og nullet lidt med nogle små ting. En halv times tid, sådan cirka. Og nu er vi oppe på 15 grader inde i kassen. 15,1. Lige nu går det faktisk lidt hurtigt. Og det her, det er sådan næsten slut på filmen for i dag. Bare lige bortset fra, at en, der hedder... hvordan han hed? Du kan ikke huske det. Mike hed han, ja. Mike, han spurgte mig om den anden dag, hvor han skrev en kommentar til den film om, hvor jeg stod og rodede med det der glas, som jeg fik lavet en lampe ud af. Hvad for nogle bord, jeg har brugt for at bore huller i det der glas der. Jeg har så ikke brugt bord. Men jeg har brugt noget andet. Fordi at i julegave, der var jeg heldig at få penge af nogen. Så derfor så har jeg købt mig sådan en lille slibemaskine, som man kan bruge til at slibe glas med. Så det var sådan, at jeg lavede det der huller der. Og hvis nu der skulle være nogen, der tænker på, hvad laver du i morgen? Så er det meget kort svar, fordi i morgen så laver jeg ikke en skide. Så, det var det for den her gang. Hej.